Mine damer og herrer, drenge og piger, velkommen til Helsingør Musikskoles Skrå Mikro Makro Koncert. Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to Helsingør Music School Micro Micro Concert. Mesdames et messieurs, filles et garçons, bienvenue au grand concert micro-macro de l'école de musique de Helsingør. I vil i år få historien om den blå ballon. Den født i Tivoli, hvor den bliver købt af en pige, som slipper den løs og lader den rejse ud i verden. Temaet er nysgerrighed og oplevelser. Med luften som element, blottet er faren for at blive væk og komme hjem igen. Selv om I bliver overvældet af begejstring, så er det forbudt at klappe, før koncerten er forbi. Under koncerten skal I aktivt deltage, så kig i jeres program og følge med i, hvornår I skal være med. Endnu en gang rigtig god fornøjelse med vores mikro-makro-koncert. And again, enjoy this year micro-micro-concert. Et encore une fois, réjouissez-vous du grand concert annuel micro-macro! Synes, den skulle ud og opleve verden. Den kunne bare flyve afsted, hvis hun altså gav slip. Hun tænkte længe over det. Hun havde lige fået den og var temmelig glad for den. Men hun måtte give den fri og så
sendte den afsted. Hun fandt på en lille sang. Thank you.
Hvor var det godt, at så alt med de dumme insekter i nogle mærkelige nogle propelfolk. Thank you.
helt mørk og sort. Nu er jorden kun en lille bitte kugle. Må jeg ikke komme ned igen? Hov, hør, hvad er det for en larve? Der er en planet, jeg har fået at lande på den.